det indgår i Natura 2000 området heroppe som et overdrev. Og det vil sige, at kunststukket består nu i for os at få fjernet de vitaminpiller, vi puttede i jorden, mens det var landbrugsjord. At få fjernet nogle af de næringsstoffer, som gør, at den urtevegetation, den botanik, vi gerne vil have på overdrevet, at den kan vende tilbage igen. Man har gravet kanaler, lidt vandet ned til Hellebæk, fordi man skulle bruge det til våbenproduktion dernede. Så det er i virkeligheden Christian den 4. vi er i gang med at rydde op efter lige nu, kan jeg fortælle jer. Eller det er klart, det bliver en af udfordrerne i vores naturplan, det er, at lige nu har vi fået værktøjet og de præcise metoder til fremadrettet at kunne sikre, at vi har noget, at det kan man sige, vi kan fastholde det, vi gerne vil af værdierne. Og det kan man sige, det er jo lige nu, det er brandslukningsindsats, vi laver, fordi at det er for nogle af vores naturområder, at det en frygtelig farm, der har været i gang i mange, mange, mange år. Så indeholder naturplaner jo også nogle helt specifikke arter, som er på udplejningsgrundlaget. Det er en eremitbille, meget almindelig tidligere, da vi ikke var så virkeløsne at fjerne alt det gamle træ. Den er kun fundet på cirka 10 lokaliteter i Danmark, så derfor er det en af dem, man skal lave en særlig indsats for. Et tiltag, vi skal lave helt konkret, det er, at vi frilægger den, sørger for, at den sommertemperatur, så man sikrer sig, at den har optimale betingelser, hvor vi vælter en af bøgetræerne her. Tak.